Ja, det bliver nogle spændende dage her, 13., 14. og 15. marts. Når jeg tænker tilbage, så er der sket mange ting med cyklerne, siden jeg startede. Jeg kan huske min første racercykel, Hamlet. Der mekanikeren, han satte store sorte buscykeler i cyklen, fordi ærerne sprang, og han sagde, at de var så stærke, at jeg sprang alle ærer. Gik ikke ret lang tid, så begyndte alle danske eliterytter at købe store buscykeler, og det var selvfølgelig helt forkert. Han kunne bare ikke lave hjul, men det vidste vi ikke dengang. I dag kommer vi med pladehjul og andre spændende ting, meget lettere, og cyklen bliver lettere og lettere. Det er jo en helt drøm at se de cykler, de kører på i dag. Vi andre kørte på stålcykler, og jeg kan huske, at Eddie Mærsk, han rettede sin cykel hele tiden. Han havde altid en nøgle i lommen, så kunne skrue sadlen op og ned. Hvorimod vi andre, i hvert fald mig, jeg holdt stelen. Når cyklen var sat, så var den der. Men jeg var rent faktisk den første, som kørte med klikpedaler. Og jeg lavede jo store kontrakter rundt omkring i verden med de her klikpedaler. Men der skete bare det. Det var 10 år for tidligt, så jeg fik aldrig noget ud af det. Men dem ser jeg på messen. Der er alle mulige former for klikpedaler og mange andre spændende ting. Så jeg glæder mig meget til at se så stort et sortiment af alt, hvad der kommer her. Men på messen kommer der mange andre ting, der er spændende. Der kommer jo forskellige KF'er, og blandt andet Flemming Enevold kommer og underholder sig med mig. Jeg fortæller gamle anekdoter. Det må jeg sige, det er ikke så kedeligt, som man kunne tro. Og Lars Løkke kommer og holder en stor cykelaktion til fordel for Lykkefonden og Drenge på kanten. Og der kommer Reimer Bo, og der kommer Dan Frost, og der kommer mange andre. Det bliver rigtig spændende dage her i København Bike Show. Velkommen.